Jamen, så er det den 2. december 2012, og klokken den er cirka 5:30 her søndag morgen. Og vi vågner op til årets første snevejr. Og det ser ret dramatisk ud. Der er en 10-12 cm, måske mere. Så nu må vi se, hvad dagen bringer. Jamen, det er jo et flot sceneri derude. Ja, det er fantastisk. Ja. Det kommer vi ikke udenom. Men nu skal Eva så, efter at have taget sin vinterjakke på og støvler og hat, lige ud og skovle lidt. Nu for søren, hvor kommer der koldt ind udefra. Ja, men nu har hun styr på det derude. Fuglehuset, ja. Det er godt. Ja, nu har Eva også fået skrabt sneen af elledningen til vores lys i træet. Så nu kører det bare derudad. Kom så, lille put. Ja, det var godt. Ja, men så tager vi det inden fra stuen. Helt bag ved glasset her. Og der kan man også danse et indtryk af, at der er kommet noget. Det er da helt fantastisk, Eva. Ja, det må jeg nok sige. Det har jeg slet ikke forestillet mig i går aftes, da vi gik i seng. Nej. Fordi jeg tænkte, det bliver ikke til noget. Men det gjorde det.